Det er sgu da meget nemmere. I skal lige ind på en række. I skal lige komme lidt længere frem. Man må kun have 2 bolde ad gangen, ikke? Det er jo noget nemmere at fjerne og flytte over. Til venstre. Kom nu! Martin, her! Kom nu, Martin! Martin! Kom nu! Kom tilbage! Kom nu! Løb! Herovre, Kenneth! I, nu! Læg med ham af. Henrik! Hurtigt! Her! En grøn, der er videre, der! Lækker! Der, ja! Og så over til højre. Det er grønt der! Ej, det er det er blå i stedet! Stop! Kom så, Gravgaard! Lige her. Videre! Bare lige frem! Kom nu! Bare gjort på mig! Lige bag! Kom med dig! Hold dig lige over, så løber du ind i det. Jeg lægger 2 på lige bag, lige dernede. Og du træder på den anden. Ja, det kan jeg. Lige frem. Og der er rød lige der, hvor du trådte på nu. Kom så, Gravgaard! Tilbage! Der, Karsten. Ja, skub! Det er længere fremme. Løb! Kom nu, flere skub! Lige ud. Så med røde, Gravgaard! Rød! Og længere ud til højre, Karsten. Du skal her. Der. Godt, sådan. Kom nu! Gravgaard, nu må du... Nej, nu er vi råbt. Færdig nu! Afsted, Gravgaard! Lunde, det er på! Videre, Gravgaard! Lige ned! Videre! Bag ved dig! Du har 3! Længere væk. Pas på Claus! Lige ud! Kom så, Gravgaard, tilbage! Pas på Gravgaard! Så er det slut! Stop! Det er slut! Hjem! Det er tyndt. Jeg kunne bare høre, der var fint at droppe. Det er ubehageligt, ikke? Det er kraftigt ubehageligt at blive væltet omkuld. Prøv at se det her.